Frederik, hvad føler du, der kendetegner den gode vært? Den gode vært? Den gode vært har altid noget at sige. Har altid noget på hjertet og klar. Den gode vært til Ramasjang. til DR Ramasjang, der den gode vært er... Ja, den gode vært har vel et budskab, han gerne vil frem med. Ja. Ja. Måske kan man sige, at den gode vært skal være et forbillede. Ja. Det er jo for eksempel der, jeg ser lidt mig selv som et forbillede på mange måder. Fordi jeg ligesom prøver at holde styr på en masse ting i mit liv. Ikke? Altså, jeg har styr på for eksempel mine tænder. Herinde er det meget vigtigt, at man er grundig. Så man lige skyller den herinde. Har tandpastaen klar. Så bare lige altid. Sådan der. Og så er det bare. Så er du klar til en ny dag. Jeg kan ligesom vise børnene en slags det gode. Altså. Kom med, det skal I lige se det her. Kom med. Ej, det er simpelthen så. Kom nu. Det er min nye cykel. Jo. Jeg spiser altid en masse grøntsager. Hele tiden. For det er sundt, og det er godt på kroppen, og det ved voksne også. Det siger forældre, at det grønne giver godt. Der er også lige et par huskeregler, når man er inde i køkkenet og laver mad. Masser af farver. Jo flere farver du får med, jo sundere er maden. Så du tager burgerbollen, hvid, lidt grønt på der, og noget brun på, og så bare godt med rødt. Kærlighedens farve. Over det hele der. Så har du sundt og lækker måltid. Motion er rigtig vigtigt. Jeg løber hele tiden. Eller i hvert fald 10 km om dagen løber jeg. Det er vigtigt, at man lige strækker ud inden. Det gør jeg hver morgen, inden jeg skal løbe mine 10 km. Bare lige for at komme i gang. Nå, nok snak. Fuld gas. Bare derudad. Ingen pauser. Det er bare for at være. Ja. Så det er jo vigtigt også, at man kan det ligesom, at man, ja. Apropos gode regler, så en god huskeregler er også, man altid skal lægge sit tøj sammen, inden man smider det ind i skabet. Det er meget, meget vigtigt, at man får styr på sine ting. Det har min mor selv lært mig, så du lige folder den sammen, så den ligger rent og pænt, og så ind i skabet med den, ikke? Rigtig vigtigt, at man læser sine lektier. Jeg koncentrerer mig rigtig meget. Nogle gange tager jeg briller på, for at koncentrere mig endnu mere. Det er rigtig vigtigt at læse sine lektier, så man er klar og velforberedt, så man kan spørge. Og det synes jeg, det gør jeg. Bruger masser af tid på det. Styr på det hele, kan man sige på en eller anden måde. Der er ligesom bare et godt eksempel med mange små undereksempler på, hvor godt det første eksempel var. Så den store
eksemplet.